I dag skal vi snakke om penge, og penge er nok noget, som de fleste her i landet kan relatere til på den ene eller på den anden måde. Vi skal ikke bare snakke om penge, vi skal snakke om hele finanssystemet og måden, hvorpå penge skabes og hvilken indflydelse det har på vores verden. For måden pengesystemet fungerer på, er desværre noget, som lader til at være gået hen over hovedet på rigtig mange mennesker. Men for at kunne forstå, hvordan alt det her det hænger sammen, er man først nødt til at aflive myten omkring, hvordan nye penge skabes. For modsætning til det, mange mennesker tror, så skabes nye penge ikke kun, når Nationalbanken trykker nye mønter eller sedler, men der skabes nye penge i en meget større grad af private banker. Lad os kigge på et par artikler. En artikel på politikken.dk. Sociolog: dårlige penge fosser ud af banken hver dag. Bankerne låner penge ud, som de ikke selv har. Dermed skaber de hele tiden flere penge, får gælden i samfundet til at stige og udløser krise på krise. Hvis folk vidste det, ville de gøre oprør, mener den bogaktuelle sociolog Ole Bjerg. Folk fatter ikke, hvordan penge og banker fungerer. Hvis de gjorde, ville de forlange en revolution af hele systemet. Sociologen Ole Bjergs budskab er lige så kontant, som det er kontroversielt. Danskerne er helt grundlæggende misforstået, hvad der sker, når de låner penge i banken. Før de kan forstå, hvad der virkelig sker, må de berede sig på lidt af et chok. Næsten alt, de troede var sandt, er i virkeligheden løgn. Folk tror typisk, at en bank låner penge ud, som den selv har. Enten fordi den har tjent dem, eller fordi andre har sat pengene ind i banken. Det passer ikke. Banken låner penge ud, som den ikke selv har. Den skaber simpelthen pengene, siger Ole Bjerg. Her er en artikel mere. Den ligger op på informationen.dk. Med overskriften: hvem har ret til at lave vores penge? Ifølge loven er det udelukkende Nationalbanken, der har ret til at udstede penge. I praksis udsteder hver eneste privatbank elektroniske penge dag ud og dag ind. Det kan skabe kriser som den nuværende, da Nationalbanken reelt har mistet kontrollen over pengemængden, og derved også over samfundsøkonomiens stabilitet. Løsningen er simpel. Håndhæv loven og giv Nationalbanken magten tilbage. Og hvis vi går lidt ned i den her artikel, så vil vi kunne læse, at i Danmarks Statistik er der en opgørelse over mængden af penge, som cirkulerer i vores samfund. Den samlede mængde penge er i øjeblikket på omkring 863 milliarder kroner, hvoraf blot 53,5 milliarder kroner udgøres af Nationalbankens pengesedler. De resterende ca. 810 milliarder kroner er betalingsmidler, som vi har stående på vores bankkonti i bankerne, og som vi trækker på vores dankort og netbank. Altså er kun omkring 6% af vores penge nationalbankpenge, og de 94% er et eller andet elektronisk, som vi kan se på en skærm. Hvis vi nu bliver i tvivl om, hvorvidt de elektroniske penge reelt findes, kan vi gå ind i vores bank og få dem udbetalt i kontanter. Forestiller vi os, at der er en eller anden årsag opstår mistillid til de elektroniske penge, og at der ikke er en, men 100 kunder, som samtidig går ind i banken for at veksle de elektroniske kontopenge til pengesedler, så opstår problemet. For bankerne har dem slet ikke. Der findes kun 53,5 milliarder kroner til at dække elektroniske kontopenge for 810 milliarder kroner. Begge de her artikler er ret interessante, og der er selvfølgelig links til begge to under videoen. Den vi lige ser her er fra 1. juni 2013, og den anden er fra 8. september 2013. Som man kan læse, er det altså i høj grad de private banker, som skaber nye penge i systemet, og derved skabes der inflation. Da pengene meget sjældent bruges til at skabe reel værdi eller arbejdspladser, tværtimod bruges de her penge i meget høj grad til at skabe bobler, og derved opstår finanskriser som den, vi oplevede i 2007-2008, og som vi stadig mærker effekterne af i dag. Da det kan være lidt svært at forstå omfanget af alt det her, specielt hvis det er første gang, at man bliver bekendt med det her forhold, tager vi et kig på en video, som hedder Modern Money Mechanics.
A number of years ago, the Central Bank of the United States, the Federal Reserve, produced a document entitled Modern Money Mechanics. This publication detailed the institutionalized practice of money creation as utilized by the Federal Reserve and the web of global commercial banks it supports. On the opening page, the document states its objective. The purpose of this booklet is to describe the basic process of money creation in a fractional reserve banking system. It then proceeds to describe this fractional reserve process through various banking terminology, a translation of which goes something like this. The United States government decides it needs some money, so it calls up the Federal Reserve and requests, say, $10 billion. The Fed replies, saying, sure, we'll buy $10 billion in government bonds from you. So the government takes some pieces of paper, paints some official-looking designs on them, and calls them treasury bonds. Then it puts a value on these bonds to the sum of $10 billion and sends them over to the Fed. In turn, the people at the Fed draw up a bunch of impressive pieces of paper themselves, only this time calling them Federal Reserve notes, also designating a value of $10 billion to the set. The Fed then takes these notes and trades them for the bonds. Once this exchange is complete, the government then takes the $10 billion in Federal Reserve notes and deposits it into a bank account. And upon this deposit, the paper notes officially become legal tender money, adding $10 billion to the U.S. money supply. And there it is. $10 billion in new money has been created. Of course, this example is a generalization, for, in reality, this transaction would occur electronically, with no paper used at all. In fact, only 3% of the U.S. money supply exists in physical currency. The other 97% essentially exists in computers alone. Now, government bonds are, by design, instruments of debt. And when the Fed purchases these bonds, with money it essentially created out of thin air, the government is actually promising to pay back that money to the Fed. In other words, the money was created out of debt. This mind-numbing paradox of how money or value can be created out of debt or a liability will become more clear as we further this exercise. So, the exchange has been made and now $10 billion sits in a commercial bank account. Here's where it gets really interesting. For as based on the fractional reserve practice, that $10 billion deposit instantly becomes part of the bank's reserves, just as all deposits do. And regarding reserve requirements, as stated in Modern Money Mechanics, a bank must maintain legally required reserves equal to a prescribed percentage of its deposits. It then quantifies this by stating, under current regulations, the reserve requirement against most transaction accounts is 10%. This means that with a $10 billion deposit, 10% or $1 billion is held as the required reserve, while the other $9 billion is considered an excessive reserve and can be used as the basis for new loans. Now, it is logical to assume that this $9 billion is literally coming out of the existing $10 billion deposit. However, this is actually not the case. What really happens is that the $9 billion is simply created out of thin air on top of the existing $10 billion deposit. This is how the money supply is expanded. As stated in Modern Money Mechanics, of course they, the banks, do not really pay out loans from the money they receive as deposits. If they did this, no additional money would be created. What they do when they make loans is to accept promissory notes, loan contracts, in exchange for credits, money, to the borrower's transaction accounts. In other words, the $9 billion can be created out of nothing simply because there is a demand for such a loan, and that there is a $10 billion deposit to satisfy the reserve requirements. Now, let's assume that somebody walks into this bank and borrows the newly available $9 billion. They will then most likely take that money and deposit it into their own bank account. The process then repeats, for that deposit becomes part of the bank's reserves. 10% is isolated, and in turn 90% of the $9 billion, or $8.1 billion, is now available as newly created money for more loans. And, of course, that $8.1 can be loaned out and redeposited, creating an additional $7.2 billion, to $6.5 billion, to $5.9 billion, etc. This deposit money creation loan cycle
can technically go on to infinity. The average mathematical result is that about $90 billion can be created on top of the original $10 billion. In other words, for every deposit that ever occurs in the banking system, about 9 times that amount can be created out of thin air. Money jitters. Ask the obliging Bank of America for a jar of soothing instant money, M-O-N-E-Y, in the form of a convenient personal loan. So, now that we understand how money is created by this fractional reserve banking system, a logical yet elusive question might come to mind. What is actually giving this newly created money value? The answer? The money that already exists. The new money essentially steals value from the existing money supply. For the total pool of money is being increased irrespective to demand for goods and services. And as supply and demand finds equilibrium, prices rise, diminishing the purchasing power of each individual dollar. This is generally referred to as inflation, and inflation is essentially a hidden tax on the public. What is the advice that you generally get? And that is, inflate the currency. They don't say debase the currency. They don't say devalue the currency. They don't say cheat the people who are saved. They say lower the interest rates. The real deception is when we distort the value of money, when we create money out of thin air. We have no savings, yet there's so-called capital. So my question boils down to this. How in the world can we expect to solve the problems of inflation, that is, the increase in the supply of money, with more inflation? Of course, it can't. The fractional reserve system of monetary expansion is inherently inflationary. For the act of expanding the money supply, without there being a proportional expansion of goods and services in the economy, will always debase a currency. In fact, a quick glance at the historical values of the US dollar versus the money supply reflects this point definitively, for the inverse relationship is obvious. $1 in 1913 required $21.60 in 2007 to match value. That is a 96% devaluation since the Federal Reserve came into existence. Now, if this reality of inherent and perpetual inflation seems absurd and economically self-defeating, hold that thought, for absurdity is an understatement in regard to how our financial system really operates. For in our financial system, money is debt. And debt is money. Here is a chart of the US money supply from 1950 to 2006. Here is a chart of the US national debt for the same period. How interesting it is that the trends are virtually the same. For the more money there is, the more debt there is. The more debt there is, the more money there is. To put it a different way, every single dollar in your wallet is owed to somebody by somebody. For remember, the only way the money can come into existence is from loans. Therefore, if everyone in the country were able to pay off all debts, including the government, there would not be $1 in circulation. In fact, the last time in American history the national debt was completely paid off was in 1835, after President Andrew Jackson shut down the central bank that preceded the Federal Reserve. In fact, Jackson's entire political platform essentially revolved around his commitment to shut down the central bank, stating at one point, "The bold efforts the present bank has made to control the government are but premonitions of the fate that awaits the American people should they be deluded into a perpetuation of this institution or the establishment of another like it." Unfortunately, his message was short-lived, and the international bankers succeeded to install another central bank in 1913, the Federal Reserve. And as long as this institution exists, perpetual debt is guaranteed. Now, so far we have discussed the reality that money is created out of debt, through loans. These loans are based on a bank's reserves, and reserves are derived from deposits. And through this fractional reserve system, any one deposit can create 9 times its original value, in turn debasing the existing money supply, raising prices in society.
And since all this money is created out of debt and circulated randomly through commerce, people become detached from their original debt, and a disequilibrium exists where people are forced to compete for labor in order to pull enough money out of the money supply to cover their costs of living. As dysfunctional and backwards as all of this might seem, there is still one thing we have omitted from this equation. And it is this element of the structure which reveals the truly fraudulent nature of the system itself. The application of interest. When the government borrows money from the Fed, or when a person borrows money from a bank, it almost always has to be paid back with accrued interest. In other words, almost every single dollar that exists must be eventually returned to a bank with interest paid as well. But if all money is borrowed from the central bank and is expanded by commercial banks through loans, only what would be referred to as the principal is being created in the money supply. So then, where is the money to cover all of the interest that is charged? Nowhere. It doesn't exist. The ramifications of this are staggering, for the amount of money owed back to the banks will always exceed the amount of money that is available in circulation. This is why inflation is a constant in the economy, for new money is always needed to help cover the perpetual deficit built into the system, caused by the need to pay the interest. What this also means is that mathematically, defaults and bankruptcy are literally built into the system, and there will always be poor pockets of society that get the short end of the stick. An analogy would be a game of musical chairs, for once the music stops, somebody is left out to dry. And that's the point. It invariably transfers true wealth from the individual to the banks. For if you are unable to pay for your mortgage, they will take your property. This is particularly enraging when you realize that not only is such a default inevitable due to the fractional reserve practice, but also because of the fact that the money that the bank loaned to you didn't even legally exist in the first place. Hvis man begynder at kunne forstå, hvad alt det her betyder, vil man også begynde at kunne se, at det er umuligt for alle at være gældsfri på én gang, da størstedelen af pengene er skabt gennem gæld og skal betales tilbage med renter. Det vil sige, at hvis der ikke er nogen gæld, er der ikke nogen penge. Pengene eksisterer ikke, før at vi går ind i banken og låner dem. Vores underskrift giver dem simpelthen mulighed for at skabe de her penge ud af den blå luft. Man kan næsten fristes til at sige, at vi låner pengene af os selv. Lad os kigge på et klip mere. To illustrate this in a simple way, let's imagine that a new bank has just started up and has no depositors yet. However, the bank's investors have made a reserve deposit of $1,111.12 of existing cash money at the central bank. The required reserve ratio is 9-1. Step 1. The door is open and the new bank welcomes its first loan customer. He needs $10,000 to buy a car. At the 9-1 reserve ratio, the new bank's reserve at the central bank, also known as high-powered money, allows it to legally conjure into existence 9 times that amount, or $10,000, on the basis of the borrower's pledge of debt. This $10,000 is not taken from anywhere. It's brand new money simply typed into the borrower's account as bank credit. The borrower then writes a check on that bank credit to buy the used car. Step 2. The seller then deposits this newly created $10,000 at her bank. Unlike the high-powered government money deposited at the central bank, this newly created credit money cannot be multiplied by the reserve ratio. Instead, it's divided by the reserve ratio. At a ratio of 9-1, a new loan of $9,000 can be created on the basis of the $10,000 deposit. Step 3. If that $9,000 is then deposited by a third party at the same bank that created it or at a different one, it becomes the legal basis for a third issue of bank credit, this time for the amount of $8,100.
like one of those Russian dolls where each layer contains a slightly smaller doll inside, each new deposit contains the potential for a slightly smaller loan in an infinitely decreasing series. Now, if the loan money created is not deposited at the bank, the process stops. That's the unpredictable part of the money creation mechanism. But more likely, at every step, the new money will be deposited at a bank, and the reserve ratio process can repeat itself over and over until almost $100,000 of brand new money has been created within the banking system. All of this new money has been created entirely from debt, and the whole process has been legally authorized by the initial reserve deposit of just $1,111.12, which is still sitting untouched at the central bank. Det her system er til fordel for de få og en katastrofe for alle os andre. Det her system har indbyggede mekanismer, som sikrer, at vi altid vil havne i finanskriser og opbygge bobler. Finanskrisen kom jo heller ikke lige frem som en overraskelse, i hvert fald ikke for alle. Her ser vi så to af Tom Gilsbergs plakater. Den ene er fra kommunalvalget 2005, og den anden er fra folketingsvalget 2007. Begge er derfra fra før krisen officielt ramte. Nu var Tom og Schiller-instituttet selvfølgelig ikke de eneste, som var ude og advare mod, at der var en stor krise på vej. Alligevel var der ingen af dem, som var ude og advare om det her, som fik nogen rigtig taletid eller opmærksomhed. Anders Fogh var endda ude og kalde de såkaldte kritiske økonomer for professionelle grædekoner, blot få måneder inden krisen ramte. Men vores politikere fremstod jo godt nok som om, at det var en meget stor overraskelse. Det gik jo så godt. Nu skal vi se et klip, som jeg vil kalde en smule for uroligende, fra BBC News med en børsmægler, som fortæller om, at det ikke er alle, som har noget imod recession. Faktisk lader det til at være noget, som nogen ligefrem drømmer om. It's going to crash and it's going to fall pretty hard because markets are ruled right now by fear. Investors and the big money, the smart money, I'm talking about the big funds, the hedge funds, the institutions, they don't buy this rescue plan. They know the market is toast. They know the stock market is finished. The euro, as far as they're concerned, they don't really care. They're moving their money away to safer assets like treasury bonds, 30-year bonds, and the US dollar. So it's not going to work. We keep hearing that whatever the politicians are suggesting, and admittedly it's all been rather woolly so far, isn't right. Can you pin down exactly what would keep investors happy, make them feel more confident? That's a tough one. Personally, it doesn't matter. I'm a trader. I don't really care about that kind of stuff. I go with what if I see an opportunity to make money, I go with that. So for most traders, it's not about, we don't really care that much how they're going to fix the economy, how they're going to fix the whole situation. Our job is to make money from it. And personally, I've been dreaming of this moment for 3 years. I have a confession, which is I go to bed every night, I dream of another recession. I dream of another moment like this. Why? Because people don't seem to maybe remember, but the 30s depression, the depression in the 30s wasn't just about a market crash. There were some people who were prepared to make money from that crash. And I think anybody can do that. It isn't just for some people in the elite. Anybody can actually make money. It's an opportunity. When the market crashes, when the euro and the big stock markets crash, if you know what to do, if you have the right plan to set up, you can make a lot of money from this. For example, hedging strategies is one. Then investing in bonds, treasury bonds, that sort of stuff. If you could see the people around me, jaws have collectively dropped at what you've just said. I mean, we appreciate your candor. However, it doesn't help the rest of us, does it? Or the rest of the Eurozone. I would say this, listen. I would say this to everybody who's watching this. This economic crisis is like a cancer. If you just wait and wait thinking this is going to go away, just like a cancer, it's going to grow and it's going to be too late.
What I would say to everybody is, get prepared. This is not a time right now to wishful thinking the government is going to sort things out. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Goldman Sachs does not care about this rescue package, neither does the big funds. So actually, what I would actually tell people, I want to help people. People can make money from this. It isn't just traders. What they need to do is learn about how to make money from a downward market. The first thing people should do is protect their assets, protect what they have. Because in less than 12 months, my prediction is the savings of millions of people is going to vanish. And this is just the beginning. So I would say be prepared and act now. The biggest risk people can take right now is not acting. Alessio Rastani, thank you very much for talking to us. Do you dream about the economy at night? I try not to. Yeah. Nightmare. Med sådanne udtalelser kan man som dansker nok ikke lade være med at tænke på Dong-sagen, hvor at Dong blev solgt til Goldman Sachs mod folkets vilje. Men det er en helt anden sag og ikke noget, vi vil kigge videre på i den her video. I Danmark er det ifølge loven kun Nationalbanken, som må trykke og lave penge. Men det stopper, som vi hører, ikke de private banker i at skabe rigtig mange penge elektronisk, selvom det i princippet er ulovligt. Inden på retsinformation.dk vil vi kunne finde loven om Danmarks Nationalbank. Og hvis vi går ned til paragraf 8, så vil vi tydeligt kunne læse, at banken er eneberettiget til at udstede pengesedler. Man kan jo sige, at der ikke står noget om elektroniske penge, men da loven er fra før vi havde computer og brugte elektroniske penge, siger det næsten sig selv. Men når Nationalbanken er eneberettiget til at udstede penge i Danmark, må det selvfølgelig også gælde for disse nyere elektroniske penge. Og inde på Nationalbankens hjemmeside vil vi også kunne læse, at Danmarks Nationalbank har eneret til at producere penge for kongeriget Danmark. Nationalbankens hjemmeside kigger vi lidt nærmere på lige om lidt. Men hvad er Nationalbanken? Nationalbanken er Danmarks centralbank og er det, der svarer til den amerikanske Federal Reserve Bank. Den danske Nationalbank blev oprettet som et privat aktieselskab tilbage i 1818 den 1. august og fik af den daværende kong Frederik eneret på at trykke den danske mønt. Inden på Nationalbankens hjemmeside vil vi også kunne læse, at Nationalbanken er en selvejende institution, som er uafhængig af regeringen og Folketinget i udformningen af pengepolitikken. Det her er så Nationalbankens hjemmeside, og her vil vi blandt andet kunne læse, som jeg også sagde før, Danmarks Nationalbank har eneret til at producere penge for kongeriget Danmark. Oprindeligt var det kongen, som var ansvarlig for fremstillingen af penge. Men med etableringen af Nationalbanken i København som privat aktieselskab i 1818 overgik eneretten til at udstede penge til banken. I dag har de danske mønter dog stadig en reference til kongemagten med motiver som kongekronen. Danmarks rigsvåben, dronningens monogram og portrætter af kongefamilien. Det er Nationalbanken, der beslutter, hvilke motiver der skal være på de danske sedler og mønter. Hvis vi går ind under den, der hedder Nationalbankens formål, og så starter i bunden, så vil vi kunne læse, at Nationalbanken er en selvejende og uafhængig institution etableret ved lov. Uafhængigheden kan føres tilbage til bankens oprettelse i 1818. I loven fra 1936 fremgår Nationalbankens uafhængighed ved, at Nationalbankens direktion har ene ansvaret for at fastsætte de pengepolitiske renter. Princippet om, at centralbanker skal være uafhængige, er også traktatfastsat i EU-traktaten, artikel 130. Her i står, at hverken den europæiske centralbank eller de nationale centralbanker må søge eller modtage instrukser fra fællesskabsinstitutioner, medlemsstaternes regeringer eller nogen anden side. Og hvis vi så hopper op i toppen, så vil vi kunne læse, at Nationalbanken er Danmarks centralbank og bygger på loven om Danmarks Nationalbank fra 1936. I lovens første paragraf står, at Nationalbanken har til opgave at opretholde et sikkert pengevæsen her i landet, samt at lette og regulere pengeomsætningen og kreditgivningen. Denne opgavebeskrivelse er stadig dækkende for bankens opgaver den dag i dag.
Vi vil kunne læse, at Nationalbankens tre overordnede formål er stabile priser. Nationalbanken bidrager til at sikre stabile priser, det vil sige lav inflation. Det gøres ved at indrette pengepolitikken efter en fast kurs over for euroen. Sikre betalinger. Nationalbanken medvirker til, at kontante og elektroniske betalinger afvikles sikkert. Det sker ved at udstede sedler og mønter samt sørge for, at pengeinstitutionerne kan afvikle indbyrdes betalinger. Stabilitet i det finansielle system. Nationalbanken bidrager til at sikre stabiliteten i det finansielle system. Det gøres ved at overvåge den finansielle stabilitet og betalingssystemer, producere finansiel statistik og forvalte statens gæld. Men Nationalbankens formål, som vi også kunne læse i en af de tidlige artikler, kan imidlertid godt være ret svært at opfylde, i det Nationalbanken ikke længere har kontrollen over pengemængden, da langt de fleste penge jo i dag skabes gennem lån af private banker. I dag er det faktisk i høj grad almindelige banker, som har magten til at styre pengemængden og kanaliseringen af pengene. En ting, som nogen måske kunne synes var interessant, er, at vores statsminister Helle Thorning er medlem af bestyrelsen i Nationalbanken, og det blev hun tilbage i maj 2005. Og vores forhenværende statsminister Anders Fogh Rasmussen har ligeledes siddet i Nationalbankens bestyrelse. For mange i verden omkring os er Danmark et forbillede og eksempel til efterfølgelse. Den stærke danske økonomi vækker opsigt. Det går bedre i Danmark end nogensinde. Aldrig har så mange været i arbejde. Arbejdsløsheden er rekordlav. Langt de fleste danskere har mærket fremgangen i de seneste år. Vi oplever et kolossalt socialt fremskridt. 10.000 af mennesker, der før stod uden for arbejdsmarkedet, har nu fået arbejde, har fået opgaver og ansvar, har fået et nyt indhold i tilværelsen. Det økonomiske opsving er en social revolution. Det går så godt, at den største risiko i det nye år faktisk er, at det kommer til at gå for godt. Ja, vi er jo nok rigtig mange, som kan huske disse udtalelser fra vores forhenværende statsminister. Det her var fra hans nytårstale til begyndelsen af år 2008. Og som bekendt gik der omkring 9 måneder for den her tale til finanskrisen officielt ramte. I marts 2008 var direktøren i Nationalbanken ude med disse udtalelser. Husholdningerne har en ganske solid økonomi. Boligformuerne er vokset, og så længe at vi har en stærk økonomi i Danmark, så er der ingen grund til at forvente, at vi vil opleve drastiske fald i boligpriserne. I samme måned var Fogh også ude med en melding til de såkaldte kritiske økonomer. Også statsministeren er meget kontant i sin tilbagemelding til de kritiske økonomer. Her er det få måneder før finanskrisen rammer. Jeg ser temmelig optimistisk på den økonomiske udvikling og vil egentlig sige, at den største risiko, vi har, når vi kigger på den økonomiske udvikling, det er alle de der professionelle grædekoner, som har travlt med at sprede negative budskaber, fordi det kunne i sig selv have en dårlig psykologisk virkning. Jeg kunne sige meget om dette, men jeg vil vælge at lade det ligge. Og for nu bare nøjes med at sige, at det i hvert fald stod i meget stærk kontrast til virkeligheden, og det kom vi da også til at mærke få måneder efter. Nu vi er ved finanskrisen, synes jeg lige, der er nogle ting, vi skulle kigge på, inden vi går videre. Der er selvfølgelig flere faktorer, som spiller ind, og som man nok ville kunne kalde for hovedkatalysatorer. Men én ting er i hvert fald sikkert. Finanskrisen i 2008 var noget, hvis lige vi ikke havde set magen til siden 1930'erne med fascismen og Mussolini. Og pludselig var billedet i tv helt anderledes. USA's finansverden er i chok. En historisk international krise. Probably once in a century type of event.
Et af verdens største krak rystede USA's bankverden i dag. Chokbølger ud over hele verden. Der er meget panik. Det er den mest alvorlige situation på de finansielle markeder. Verdens største krak. Konkursbegæring. Folk kommer til at tage penge. Banken Lehman Brothers. Siden 30'erne. Lehman Brothers. 26.000 ansatte skal ud og finde nyt arbejde. So kind of chaotic. 158 års bankdrift er slut. Det er meget chokerende. Den amerikanske krise. Tilsvarende i 50 eller 100 år. Der var sådan en fornemmelse af, det her det er ikke rigtigt. I 1930'erne kom redningen og løsningen fra Franklin D. Roosevelt, som i 1933 blev USA's 32. præsident. Hans svar på krisen var at indføre restriktioner og opdele bankerne, så man ikke længere havde det, vi i dag kalder for too big to fail, og hvor alle vi andre bliver nødt til at gå ind og punge ud, når det går galt. Det, man indførte dengang, blev kaldt for Glass-Steagall Act, og er efter min mening noget, som vi i høj grad har brug for at genindføre i dag. For det lykkes nemlig finansverdenen gennem massiv lobbyisme over en lang årrække at få fjernet alle de her restriktioner igen. I 1989 skete der for alvor noget her i Danmark med den såkaldte liberalisering af bankerne og finansverdenen. Det danske realkreditsystem har været verdenskendt for at være sikkert og gennemskueligt for boligejerne. Et lån i huset var et simpelt og robust produkt. Men i 1989 beslutter politikerne at liberalisere hele finanssektoren. Statsministeren og finansministeren kommer her fra et møde, hvor hele... Før det så var det ikke muligt for en bank at eje en realkreditselskab eller for den sags skyld den anden vej. Så gjorde man det at sige, at vi liberaliserer. Nu bliver det rent faktisk muligt at gå ind og for en bank eje et realkreditselskab. Danmark er mulighedernes samfund. Et rigt og velfungerende samfund. I det kommende årti bliver banker og realkreditinstitutter til finansielle supermarkeder med mange varer på hylderne. Nykredit for eksempel vil også være bank, forsikring, pension og ejendomsmægler. Og der bliver tænkt nyt. Og nu præsenteres boligejerne for nye og indviklede lånetyper. Det har betydet, at den meget gennemsigtige realkreditforretning, som vi altid har haft og som vi er glade for, er blevet mere og mere grumset op med alle mulige bankprodukter, fordi man her i den proces så kan gemme nogle større fortjenester. Duegården på Frederiksberg er bare et af de mange steder i Danmark, hvor bankerne forsøger at sælge deres nye produkter. Jeg er her for at fortælle noget nyt. Og det er vel også det, hvor du er tændt for fjernsynet, for at få noget nyt at vide. For det er det, der er nyt, der er interessant. Sådan er det. Nykredit foreslår noget nyt. Et swaplån. Jamen, det er højrisikolån. Hvor let er det at gennemskue for forbrugerne? Hvis ikke man ved det, så kan det ikke gennemskues. Swap betyder bytte, og en renteswap betyder at bytte rente, for eksempel fra variabel til fast. Det ser umiddelbart sikkert ud. Man får en fast lav rente i op til 30 år, lavere end på et almindeligt lån. Men man løber også en stor risiko. Et swaplån kan nemlig få den reelle gæld i ejendommen til at stige voldsomt. Hvis renten for eksempel falder 1%, kan gælden stige op imod 20%. Den primære risiko er, at man ved en faldende rente får en stigende restgæld. Jeg kan slet ikke forstå, at man har anbefalet de her andelsboligforeninger at lave en swap-aftale på dem. Det kan jeg altså ikke forstå. Men hvad får Nykredit selv ud af lånet? Vi kan se, at de på denne måde får kunder fra realkrediten ind i banken, fordi swap-aftalen ligger i banken. Så det er en ny måde at få noget bankvæsen ind over realkreditverdenen, sådan så man kan tjene nogle flere penge. Vores bankforretning har udviklet sig, så vi i dag 42% af alle vores indtægter, det kommer fra bankområdet. Med den erfaring, du har fra den her verden, er der så mere at tjene på de her bankprodukter end på et realkreditlån? Meget mere. Hvor meget? Altså, det er
selvfølgelig afhængig af hver enkelt sag, men så er det 10, 15, 20 gange mere. Vi indretter organisationen sådan, at man som kunde ikke mærker, om man nu er kommet ind det ene sted eller det andet sted. Det skal vi altså klare bag linjerne. Swaplånet, som vi hører om i det foregående klip, var bare en af de ting, som var med til at skabe boligboblen herhjemme. Men fælles for mange af disse katalysatorer var, at de hverken var lovlige eller mulige at udføre, før man valgte at fjerne de restriktioner, som man ellers havde indsat for at beskytte dig og mig og forhindre lige netop sådan en krise, som vi oplevede. De afdragsfrie lån var også en af produkterne af den såkaldte liberalisering. Lad os se lidt på det. Vi skal tilbage til 2003. Her sker der noget afgørende, som i de kommende år skal ændre Danmarks økonomi og danskernes adfærd. En ny type lån kommer på markedet. Og det er sådan et lån, Lene Frid Nielsen og Claus Sonne får. Et afdragsfrit lån. En låntype, som finanssektoren i årevis har ønsket sig. Med de afdragsfrie lån kan mange flere danskere få råd til at optage lån. Afdragene skal jo først betales senere. Og jo mere gæld danskerne stifter, jo flere penge tjener bankerne. Flere politikere fortæller, at finanssektoren længe har lobbyet kraftigt for at få en lov, som tillader de afdragsfrie lån. Hvis vi lige skruer tiden tilbage til da du sad som økonomiminister, der bliver du jo faktisk præsenteret for de afdragsfrie lån. Hvem er det, der præsenterer dig for dem? Det er der nogen fra realkreditinstitutionerne. Men du siger jo faktisk nej til de afdragsfrie lån. Det er fordi rent psykologisk, synes jeg, og pædagogisk måske også, at det er vigtigt, at boligejere sparer op og nedbringer sin gæld. I 2001 får Danmark en ny regering. Den vil have sat gang i en afmattet dansk økonomi. De ændringer, der nu bliver gennemført, de er udtryk for regeringens klare politiske prioritering og vilje til fornyelse. Det er velkendt viden, at boligmarkedet kan være med til at skubbe gang i økonomien. Både landets økonomi, men også hos banker og realkreditselskaber. Den nye erhvervs- og økonomiminister er positivt stemt over for tanken om de afdragsfrie lån. Som udgangspunkt så vil jeg se positivt på mere konkurrence i den finansielle sektor. Det er, nu må vi have regnet på tallene. Bankerne og realkreditinstitutterne taler med én stemme, da de anbefaler de afdragsfrie lån til politikerne på Christiansborg. Finansrådet har altid været utrolig dygtige til at lobbye over for Christiansborg og de siddende regeringer. Og det, altså, man kan sige meget om Finansrådet, men de har nogle rigtig dygtige folk. Og på den anden side, så har vi haft nogle politikere og nogle embedsmænd, som ikke har vidst nok om, hvad det her kunne føre til. De afdragsfrie lån bliver vedtaget i 2003. Det er altså lån, hvor man i 10 år kan nøjes med kun at betale renterne på lånet. Det lyder besnærende, i hvert fald er de første mange tusind kunder allerede stillet op i køen til et af de nye lån. Det er Bent Bentsen, der står fader til loven om afdragsfrie lån. Hvem introducerede dem egentlig for dig? Det var dig, der lancerede dem, men hvem præsenterede dem? Det er klart, jeg var jo økonomi- og erhvervsminister. Jeg var ansvarlig for det finansielle område. Jeg mener, det var en del af hele den politiske debat på daværende tidspunkt, der var årsagen til, at vi lancerede det her. Ja, for der er nogen, der siger, at finansverdenen har jo en meget stærk lobby. Har du oplevet det? Nå, men altså, alle lobbyer jo her i den verden. Så realkreditterne præsenterede ideen om afdragsfrihed for dig? Nej, det kan jeg ikke udtale mig om, for jeg kan simpelthen ikke huske det. I forarbejdet til loven kan vi se, at Realkreditrådet takker økonomiminister Bent Bentsen for den gode dialog, de har med ham. De skriver til ham, at de ser denne lov som et første skridt mod en fuldstændig liberalisering på dette område. Altså, de ønsker færre begrænsninger, færre love og regler, og dermed færre forhindringer for at kunne sælge og omlægge endnu flere lån. Tidligere var realkreditforeningerne ejet af boligejerne, og deres fornemmeste opgave var at skaffe billige og sikre lån til boligejerne. Det gav ikke de store tal på bundlinjerne,
men en række lovændringer fra slutningen af 80'erne giver bankerne mulighed for at komme ind på realkreditmarkedet. Så nu en bank ikke bare en bank, men et finansielt supermarked med mange forskellige varer på hylderne. Og nu er der for alvor fokus på indtjeningen. Altså et finansielt supermarked, det er jo det, som navnet også indikerer, jamen det er, at du kan gå et sted hen og få det hele. Den meget gennemsigtige realkreditforretning, som vi altid har haft og som vi er glade for, er blevet mere og mere grumset op med alle mulige bankprodukter, fordi man her i den proces så kan gemme nogle større fortjenester. For finanssektoren er de afdragsfrie lån en gylden mulighed for at få boligejerne til at gældsætte sig. De lave huslejer, der lokkes med ved afdragsfrie lån, får der også straks mange boligejere til at benytte det. Jo flere, der får mulighed for at købe hus, jo større bliver efterspørgselen, og jo mere stiger boligpriserne. Når boligpriserne stiger, kan banker og realkreditinstitutter låne endnu mere ud, nemlig i friværdierne. Men det efterlader i 100.000-vis af danskere med stor gæld. Det hele er velkendt viden i finanssektoren. Hele branchen har jo været sådan ligesom, jamen vi skal ud og sælge nogle varer, vi skal ud og have vores kunder til at betale noget mere til os, fordi vi har nogle meget kortsigtede store afkastforventninger til det her marked. Et stort flertal i Folketinget stemmer for den nye lov. Og der var kun få kritiske røster imod den. En af dem tilhører cheføkonomen i Forbrugerrådet. Han er meget bekymret på boligejernes vegne. Jeg blev modtaget med stor skepsis og nogle gange også med larmende tavshed, fordi at der var en stemning på det tidspunkt, både blandt økonomer, men også selvfølgelig blandt realkreditinstitutter og banker, at det her det var en fornuftig finansieringsform, der gjorde, at folk de vurderede de her låneformer meget optimistisk og for optimistisk. Bent Bentsen var af flere grunde glad for det nye lån, og meget optimistisk på boligejernes vegne. Da jeg var ung politibetjent, min kone var sygehjælper, vi havde en gammel rusten Opel Kadett, vi havde et nyt hus til 19,8% i kontantlån, og så havde vi to børn, der skulle passes hver dag. Hold da op, hvor vi jeg gerne har haft et par tusind kroner mere om måneden dengang. Men jeg står stadigvæk i dag uforstående overfor, at der ikke er flere, som gik ind og forholdt sig kritisk til den her udvikling, fordi det var oplagt, at det kunne ende galt. Alle disse nye produkter og lånetyper skulle jo ud til folket på en måde. Vi tager et klip mere. Da loven om de afdragsfrie lån er vedtaget, handler det for banker og kreditforeninger om at få danskerne til at omlægge deres lån. Eller tage nye lån i de nu hastigt stigende friværdier. Kim Rode Petersen er en af dem, der har slået til fra starten. Det afdragsfrie lån vil give ham 6.000 kroner ekstra om måneden. Ja, det var nu ikke farligt. Nu er afdragsfri i 10 år. Så nye salgsmetoder bliver taget i brug for at få solgt de nye lånetyper. Det ved Tanja her alt om. I 2005, da der for alvor var gang i salget af de nye lån, blev mange midler taget i brug. Så Tanja, der dengang arbejdede i et callcenter, hvor hun solgte avisabonnementer, kom nu til at sælge boliglån. I 2005 begynder vi at skulle omlægge lån for BRF-kredit. Jeg er på sådan en kursus i 2 timer for at lære omkring BRF-kredit, og hvordan man omlægger lån, og hvad de forskellige ting er, obligationslån og så videre. Ja, jeg ved det stadig heller ikke sådan i dag. Men og så fik vi lige sådan en intro-kursus, og så startede vi på opgaven. Ja, stort set dagen efter, hvor det var, vi skulle ringe rundt til folk og fortælle dem om fordelagtigheden i at omlægge til det her nye lån. Tanja og de øvrige unge i callcenteret får kundernes personlige økonomiske oplysninger. Altså, der stod meget i skylde, og vi havde adgang til mange ting i forhold til... Altså personlige oplysninger? Ja. Jeg følte mig absolut ikke klar til at omlægge lån efter de 2 timers kursus. Altså, vi havde et manuskript at gå ud fra, hvor der stod direkte, hej, jeg hedder Tanja, og jeg ringer fra BRF-kredit, og jeg vil gerne snakke. Jeg kan ikke huske præcis, hvordan det var det her, men der stod udført, hvordan vi skulle snakke hele vejen igennem.
I Tanjas manuskript står der præcist, hvor meget hver enkelt af de kontaktede kunder kan spare ved at omlægge deres lån her og nu. Du ringede til dem, og så siger du, at du ringede for BF-kredit, og sagde til dem, at du havde et mere fordelagtigt lån for dem, at de havde det her lån, og de kunne spare det her. Man havde sådan en regneting, man kunne sætte det ind i, også i forhold til renten dagligt, hvordan den skiftede. Og så kunne man sætte det ind i der, så kunne man fortælle dem, hvor meget de ville spare lige nu på det her lån. Det var meget akavet også, fordi man er jo slet ikke sikker på, hvad man laver, og det er jo ikke rart at sidde og ringe rundt til andre mennesker og vide. Og man ved jo ikke, om man gør det rigtigt eller forkert, eller om man kommer til at skade dem i fremtiden, eller ja, de kommer til at skylde flere penge væk, end de skulle. Men fornemmer du ikke nogen gange, at dem i den anden ende af røret måske gennemskuddet dig? Det tror jeg ikke, fordi mange af dem, man ringede til, de vidste næsten lige så lidt, som jeg gjorde. Jeg tror, jeg havde 100% i salg. Helt alle, jeg ringede til, ville jo have omlagt deres lån, fordi det ville jo være dumt at lade være. Men efter et stykke tid får Tanja dårlig samvittighed over salgsarbejdet for BRF-kredit. Hun stopper i callcenteret. Jeg burde jo være rådgiver, som ringer og omlægger folks lån. Også når det er, man ringer og siger, hej, jeg hedder Tanja, jeg ringer for BRF-kredit, så tror de jo, jeg er rådgiver. Og det var jeg jo bestemt ikke. Jeg var jo de der 21-22 år og vidste ikke noget som helst. Jeg vidste, hvad en kassekredit var, det var det. Nu stiger renten. Som I kan se, er Torben fuldstændig ligeglad. Men lad os så se, hvad der sker, når vi siger, nu falder renten. Se. BRF-kredit har ikke ønsket at medvirke i programmet. Den går ned. Kan du være glad? Kan vi så finde råd til det? Ja, hvis I prøver at kigge på, hvordan det ser ud, så får I jo... Hans Peter Christensen gør noget, som bankuddannede sjældent gør. Han fortæller os om, hvad der foregår bag murene i mange banker i nullerne, da der virkelig er tryk på udlånene, og hvor han og kollegerne nærmest går fra at være bankrådgivere til at blive sælgere. Og om I afvikler det her, eller I afvikler det over... Han underviser også på bankskolen, og kommer derfor rundt i de fleste større pengeinstitutter. Der var travlt. Man var optimistisk omkring tingene, og der var gå på mod, og det var en branche i vækst. Det var nemt at låne nogle penge. Nu mødte jeg mange af de nye, der kom ind i branchen via den uddannelse, vi skulle give til dem. Ikke også? Den opfattelse, man har nogle bankfolk, som er lidt forsigtige og konservative og så videre personer. Sådan. Før i tiden, at der så vi nok, det var lidt mere nogle salgstyper, man fik ind, som var gode til at tale med kunderne, og så man nemmere kunne sælge de produkter, man havde på hylderne. Og det er også noget, det vi har set, der bliver mere og mere udbredt, hvor man ligesom opdeler kunderne i, hvor meget man tjener på dem. Og at den enkelte rådgiver faktisk i sit IDB-system kan se, hvor meget tjener jeg på den her kunde om året. Vi har været meget konservative forhold til, hvad vi har lagt. Hans Peter Christensen rådgiver i dag kunderne, inden de går i banken. Han sidder altså nu på den anden side af disken. Fra at det var kunden, der kommer ned i banken og efterspørger et lån eller en indlånskonto eller et eller andet, jamen så er billedet lidt vendt, hvor at det nu er banken, der er udadfarende i forhold til sine kunder, og får lister ud og siger, jamen dem her, dine kunder, har ikke vores investeringsprodukt endnu. Dem skal du lige kontakte og kalde ind til et møde omkring det, ikke også, ikke? Og på ingen måde bebrejder ikke den enkelte rådgiver ude i pengeinstitutterne. De følger blot deres arbejdsgivers anvisninger og udfører deres job. Helt generelt er der mange, som ikke tænker over det, og tror, at bankrådgiveren sidder der for ens egen skyld. Men sandheden er, at de burde blive kaldt for banksælgere, og sidder der med banken og egen indtjening som fokuspunkt. I det næste videoklip vender vi tilbage til Nationalbanken. Her er Nationalbanken. Den har til opgave at overvåge den danske økonomi, og har pligt til at gribe ind, hvis landets økonomiske stabilitet bliver truet. Fra 2006 står Nationalbankdirektør Niels Bernstein over for et alvorligt problem. Det hedder indlånsunderskud. En bank får penge i kassen, når kunder sætter penge ind. Det kaldes indlån. De penge kan banken så låne ud til andre kunder. Da boligfesten topper, har de danske banker udlånt for 624 milliarder kroner mere, end de har indlånt for. Det svarer til prisen på 30 Storebæltsbroer. Det kaldes indlånsunderskud. For at finansiere det store udlån, må bankerne nu ud og låne på de internationale pengemarkeder.
Det er klart, at bankerne har set det som en fantastisk måde at øge overskuddene på. Låne billigt i udlandet, formidle de her lån videre til danskerne, til private danskere og til dansk erhvervsliv. Problemet med at have et stort indlånsunderskud er, at det pludselig kan være svært for bankerne at blive ved med at få fornyet lånene, hvis der for eksempel opstår en krise på udlånsmarkederne. Noget, der kan få selv store banker til at krakke, og det kan så igen få stor indvirkning på landets økonomi. Det er derfor økonomer begynder at advare imod de store lån, som bankerne tager. Men det får ikke nationalbankdirektøren til at tage affære. Han skulle selvfølgelig gå til statsministeren, efter min opfattelse, og også finansministeren. Så skulle han selvfølgelig have sagt, og så sagt, at hvis I ikke gør det, så tvinger I mig til at handle, så det også bliver klar for omverdenen. Fik I nogle advarsler fra Nationalbanken? Nej. Ingen? Nej. Niels Bernstein bliver i 2005 udpeget til nationalbankdirektør. Så jeg mener, jeg er godt rustet til jobbet. Det sker altså året før, at bankernes lån i udlandet for alvor begynder at eksplodere. Den nye direktør konstaterer kort efter sin tiltrædelse, at det går godt i Danmark, og at vi har en robust finansiel sektor. Sagen er jo den, at dansk økonomi er i ganske god form. I 2007, da bankernes store gæld i udlandet er markant, konstaterer Bernstein om den økonomiske situation. Det danske finansielle system er i god form, og i maj 2008 konkluderer han. Generelt er det danske finansielle system robust. Det er jo ikke lang tid før, at finanskrisen er på sit højeste, hvor Nationalbanken udarbejder en såkaldt stresstest af de danske banker, hvor konklusionen er, at de danske banker er solide, så der er ikke nogen problemer. Og det billede, det er jo efterfølgende fuldstændig krakeleret. Ja. Der er mange grunde til, at det gik så galt, som det gjorde. Og man ville kunne kigge på rigtig mange ting i forbindelse med finanskrisen. Men inden vi går videre, så er der bare lige en enkelt ting, som jeg godt kunne tænke mig at fremhæve. Da det hele gik galt, og det begyndte at krakke, kom der, som alle nok er bekendt ved, til sidst disse bankredningspakker. Det, som mange til gengæld ikke er klar over, er, at bankredningspakkerne oprindeligt indeholdte det, man kaldte for upside-modellen. Det betød, at staten og derved os som borgere skulle have del i en fremtidig stigning af bankens aktier. Altså, hvis bankerne kom ovenpå igen, skulle vi have del af gevinsten. Det var jo trods alt os, som stillede kautioner og bar hele risikoen. Men sjovt nok, kun få dage inden at aftalen blev underskrevet, var upside-modellen pludselig fjernet fra aftalen. Tilbage på Christiansborg. 3 måneder efter den første bankpakke er den gal igen. Garantierne er ikke nok. Nu skal bankerne bruge kontanter. De ønsker at låne penge fra staten. Der var det ved at ende i en situation, hvor det var rigtig svært, også for sunde og bæredygtige virksomheder overhovedet, at få lov at låne penge af bankerne. Og bankernes opgave i samfundet, det er nu engang at låne penge ud og holde hjulene i gang. Forhandlingerne bliver igen ledet af erhvervs- og økonomiminister Lene Espersen. Henrik Sass Larsen fra Socialdemokratiet sidder med ved forhandlingsbordet. Men vi sagde, altså hvis vi skal ind her og smide risikovillig kapital på bordet, så vil vi have noget for det. Og det var vores krav i forhold til bankforhandlinger. DR har fra andre kilder fået adgang til de dokumenter, der ligger til grund for forhandlingerne. Politikerne arbejder fra starten med en model, hvor staten tager sig godt betalt for at låne penge til bankerne. I dokumenterne bliver modellen kaldt for upside. En forklaring på upside får vi fra tidligere overvismand Christen Sørensen. Ja, en upside-model er jo, hvis nu det offentlige de indskyder noget kapital ind i en bank, som ikke er aktiekapital. Så ved, at de gør det på et tidspunkt, hvor aktiekursen er lav, og hvor banken er presset. Hvis det så bagefter viser sig, at banken går godt, og at aktiekurserne stiger meget, jamen så skal man vel også have en præmie for at have reddet det, have del i aktiekursstigningen.
Og det er jo så det, en upside-model siger, at så skal vi have en del af den stigning. Ja, det er jo meget rimeligt, synes jeg, efter vi først har kautioneret for hele kongeriget til bankerne, og derefter skal ind og redde nogle banker, at så også at skatteborgerne får noget ud af den ulejlighed. Fordi det kan ikke være rimeligt, at man kun tager hele risikoen, men ikke også får del i gevinsten. Af dokumenter fra de fortrolige forhandlinger fremgår det, at upside-modellen ligger i forligsteksten fra starten og gennem hele forhandlingsforløbet. 4. januar, 8. januar, 13. januar. Upside-modellen ligger i teksten. Det var jo en meget tillokkende model at kaste sig ind i, for så kunne man sige, så får vi noget ud af det. Hvis vi har hjulpet dem, hvis det gik skidt, så tjener vi penge på det, når det begynder at gå godt igen. Det er alle omkring bordet enige om, at det er en rimelig fremgangsmåde. Og det er det, som alle partier tager som udgangspunkt, når man sidder og diskuterer det. Forhandlingerne nærmer sig en afslutning torsdag den 15. januar 2009. Jeg tror, vi bliver færdige der om eftermiddagen aften og skilles. Og så er jeg enige om, at vi kører banen med det her så hurtigt som muligt. Er der nogen besked? Ja, altså at ministerne skal mødes med bankerne senere på aften. Og det er, så vidt jeg får oplyst på mødet med Schütze og så Straarup. Peter Straarup, ordførende direktør for Danske Bank, og Peter Schütze, direktør for Nordea, og formand for bankernes brancheorganisation, Finansrådet. Kan du sige noget om, hvem du mødtes med den aften, den 15. januar, for at orientere finanssektoren om forliget? Nej, det kan jeg ikke. Hvorfor ikke det? Nej, jeg vil ikke sidde og udpensle forhandlingsforløb. Dagen efter, fredag den 16. januar, går Henrik Sass Larsen igen til et fortroligt møde. Der venter en stor overraskelse. Ja, så møder man jo frem til at skulle have det endelige papir klar. Og så har man taget hele upside-modellen ud af aftalen. Jeg bliver mildest talt først fuldstændig paf og målløs, og så bliver jeg enormt vred. Fordi det er helt uhørt. Altså, det er jo helt uhørt. Det her, det betyder jo så, at de kan gå ind og låne statsligt, altså skatteborgernes penge, til en meget billig penge. Ifølge Henrik Sass Larsen bliver upside-modellen altså fjernet, efter at bankdirektørerne havde været til møde med regeringens ministre. Sådan som billedet bliver tegnet for os, så er der indgået et politisk forlig. Så kommer finanssektoren og fjerner den her upside, som politikerne er blevet enige om. Kan du genkende det? Altså, jeg kan ikke genkende noget andet billede end det forlig, der blev indgået. Hvorfor tager I først upside ud til allersidst? Det ligger jo igennem forhandlingerne igennem næsten 10 dage. Og så bliver det taget ud til sidst, hvor forligspartierne går ud fra, at forligsteksten vil indeholde upside. Altså, jeg vil som sagt ikke kommentere på forhandlingsforløbet. Det er der undsigende andre, der vil. Det er det største tyveri i Danmarks historie, som der nogensinde er foregået. Lene Espersen vil gerne forklare, hvorfor upside-modellen bliver droppet. Dengang var der omkring 130 banker og sparekasser i Danmark, og der var der altså kun 40 af dem, der var børsnoteret. Så resten ville man ikke kunne lave nogen upside på. Det vil sige, at man ville lave en model, hvor man stillede bankerne forskelligt, og altså diskriminerede nogle banker og krævede flere penge af dem end andre. Og det er selvfølgelig helt håbløst, hvis man politisk kunne give sig ind i at lave diskrimination af de politiske tilbud, man giver banksektoren. Vi refererer Lene Espersens forklaring til Johannes Råballe fra Aarhus Universitet. Man skal bare sørge for, at man giver de forskellige typer tilbud, der er lige gode økonomisk. Men de behøver ikke være de samme. Fordi man kan ikke give det samme. Man kan ikke give det samme tilbud til et aktieselskab, som man kan til en anden kasse. Så det, at man lader angiveligt upside-modellen at gå ud, fordi man mener, at den diskriminerer bankerne.
Det argument køber du ikke? Nej. Det gør jeg ikke. Samme vurdering får vi fra flere kilder inden for finanssektoren. Hvis der var vilje til at gennemføre upside-modellen, så kunne det gennemføres. Hvad siger du til det? Det har jeg i hvert fald ikke hørt noget om. Jeg vil sige, at vi havde nogle meget dygtige rådgivere på, så det er i hvert fald nyt for mig, at man vil kunne lave nemt en model, der stillede alle ens. Vi er nået frem til en rigtig god aftale med et bredt flertal i Folketinget. Staten vil tilbyde et kapitalindskud i form af et lån. Staten bevilger et lån på 75 milliarder kroner til bankerne. Alene Danske Bank låner 24 milliarder. I den efterfølgende periode stiger bankens aktier markant. Vi beder Christen Sørensen vurdere, hvor meget staten i teorien kunne tjene på en upside i eksempelvis Danske Bank. Hvis nu aktiekurserne var fordoblet under forudsætning af, at man kendte upside-modellen, og at man skulle have samme stigning som aktiekurserne, ja, så ville staten jo have fået 24 milliarder ekstra. Halvandet år efter bankpakke 2 er Danske Bank-aktien ikke bare fordoblet, den er næsten tredoblet. Den armlægning kommer i sådan situationer, hvor det har været repræsentanter for finanssektoren inden repræsentanter for regeringen. Den afgør det spørgsmål. Og sådan er det. Og det er jo klart, på det punkt, der vandt altså repræsentanterne for finanssektoren til sidst. Gang på gang ser vi, hvordan politikerne ikke varetager vores interesser, men i stedet forgylder store multinationale virksomheder og bankverdenene. Det værende uanset om vi snakker upside-modellen, dongsalget, forhøjelse af grænseværdier for pesticider i vores mad eller noget helt fjerde. Dette vanvid vil aldrig stoppe af sig selv, og det er på tide, at vi siger fra. De foregående klip, vi lige har set, er fra en programserie, som hedder Sikke en fest, og der er selvfølgelig links til alle afsnittene under videoen. Her vil der blive set lidt nærmere på aspekterne i finanskrisen. Men nu vil vi gå videre til det, som videoen egentlig handler om, nemlig hvordan bankerne skaber penge ud af den blå luft og gør os til gældsslaver. Det sidste klip, vi skal se i dag, er et foredrag fra foreningen Gode Penge. Det er Ole Bjerg, som taler, og han er også aktuel med en bog ved navn Gode Penge, som jeg varmt kan anbefale. Jeg hedder Ole Bjerg, og jeg er lektor her på CBS, og har skrevet denne her bog, Gode Penge. Så har jeg også skrevet en anden bog, der hedder Making Money, som kom her i april. Den ligger op i min taske. Nå. Jeg vil sige noget om, det er det her med pengeskabelse. Hvor kommer de her penge overhovedet fra? Og for mange af jer vil det måske være sådan basalt. Måske har I læst bogen, måske har I set videoer på YouTube, måske har I læst noget andet. Men alligevel så er det jo sådan en vigtig baggrund for det, som vi diskuterer i dag, så det vil jeg lige gennemgå. Og så vil jeg slutte af med også at sige noget omkring penge og politik. Jeg vil starte med at fortælle sådan en historie, som er sand. Jeg kommer fra Løkken, hvor der engang var noget, der hed Løkken Sparekasse. Det er der ikke længere. Den gik ned. Men før den gik ned, så var der en, så kom der en gammel dame ind i Løkken Sparekasse. Og så gik hun op til skranken, og så sagde hun, at hun ville gerne have alle sine penge ud af sin konto. Og sagde ekspedienten, at det måtte hun jo bestemme, ikke? Så han tog alle pengene og lagde dem op på i kontant og lagde dem op på disken der. Og hun talte dem så, og så sagde hun, fint nok, så hun gerne sætte dem ind igen. Og sagde ekspedienten så, nå, hvad? Okay, men han skulle lige høre sådan, hvorfor egentlig det? Jamen, hun skulle bare lige tjekke, om de havde dem. Og det er selvfølgelig sådan en sjov historie, og nå ja, og hun er gammel, og hun er måske også lidt dum, og så videre, og så videre, og hun forstår ikke noget om penge. Men måske er hun alligevel ikke så dum igen. Måske har hun alligevel fat i den lange ende, den her gamle dame. Nu er det jo så nok ikke, desværre ikke nok til at stoppe, hvad hedder det, Erik Jonsen, som han hed, den tidligere direktør. Nå, godt. Jeg skal nok vende tilbage til hende, der den gamle dame. Typisk, når man taler om
penge inden for økonomi, så stiller man typisk det her spørgsmål, der hedder, hvad er penge? Og så får man ofte sådan en historie om, ja, penge det, så taler man om, at penge har sådan tre eller fire funktioner. Det er byttemiddel, det er en middel til at opbevare værdi, og det er også sådan en måleenhed. Og det er sådan, at det er ikke forkert, men det er også lidt, på en måde så har det der spørgsmål og det der svar, det har også sådan en evne til ligesom at lukke spørgsmål. Det er typisk sådan noget, der kommer i begyndelsen af en økonomibog, og så hører man den der historie, og så kommer man sådan en bare videre, som om der ikke rigtig er sket noget. Jeg kan godt lide et andet spørgsmål, som er det her spørgsmål, der hedder, hvor kommer penge fra? For det åbner for en helt anden type af refleksion og en helt anden type af diskussion. Og det første, man finder ud af, når man begynder at stille sig det her spørgsmål, hvor penge kommer fra, det er for det første, at penge ikke er én ting. Altså, det er ikke én bestemt ting. Penge er mange forskellige ting. Både, hvad kan man sige, sådan synkront, altså i dag har vi forskellige slags penge, men også i den grad, hvis vi sådan kigger tilbage i historien, så vil vi også se, at penge har forandret sig meget. Og oven i købet, og det er lidt det her andet spørgsmål, det her, hvad er penge, det har sådan en tendens til at give os den her idé om, at penge, det kan godt være, de ændrer karakter eller sådan form i historien, men de har sådan en grundlæggende essens, som sådan er transhistorisk. Men det ser man ret hurtigt, hvis man stiller det her spørgsmål, hvor pengene kommer fra, at det har de ikke. Penge kan komme mange forskellige steder fra. Og her har vi allerede en første rigtig vigtig politisk pointe, fordi at når penge kan komme forskellige steder fra, og det har forandret sig gennem historien, så betyder det nok også, at de penge, vi har i dag, så bliver det nok ikke ved at være de næste 1000 år og ind i evigheden. Nej, penge forandrer sig hele tiden. Og den her forandringsproces, den kan ske på forskellige måder. Den kan ske ved, at det bare sådan, hvad kan man sige, udvikler sig sådan lidt efter bedste beskub, eller det kan også være, at der er nogle stærke økonomiske interesser, der styrer det. Men det kan også være noget, som man tager politisk styring over, og så siger, okay, nu vil vi faktisk gerne have, at pengene skal være sådan her. Og jeg tror, at vi lever i en tid lige nu, hvor pengene er i fuld gang med at forandre sig. Og enten kan vi sætte os tilbage og sige, nå, det var nok spændende, lad os se, hvor den ender. Og hvis vi gør det, så kan jeg forsikre jer for, at det er ikke alle, der kommer til at gøre det. Der er nogen, der ikke bare sidder og venter på den. Der er nogen, der er i gang med ligesom at styre, hvordan det skal se ud. Men man kan også prøve at tage kontrol over det og gøre det politisk og ligesom sige, nej, kom, lad os have en diskussion om, hvordan vil vi egentlig gerne have, at pengene skal være, og hvor vil vi egentlig gerne have, at pengene skal komme fra. Og for mig at se, så er det præcis det, gode penge handler om. Gode penge handler om at politisere det her spørgsmål om penge. Godt. Men hvor kommer de så fra, de her penge? Jamen altså, typisk når vi tænker på penge, så tænker vi selvfølgelig på de her... Vi tænker selvfølgelig på dem her. Og dem ved vi sådan sikkert alle sammen, hvor de kommer fra. De kommer fra en nationalbank, det står jo på dem. Så det er der ligesom ikke så meget spas i, kan man sige. Og det her spørgsmål, eller det her svar er jo, det er ikke forkert. Det er jo rigtigt nok, at de der penge, de her kontanter, at de kommer fra nationalbanken. Men alligevel er det måske lidt misvisende for så vidt, som at de her penge kun udgør sådan cirka 5% af den samlede pengemængde i Danmark. Resten af pengene, det er kreditpenge. Det er de penge, som vi bruger, når vi bruger vores dankort og vores netbank og MobilePay og hvad vi ellers har. Men hvor kommer de så fra? Og er det ikke det samme? Er det ikke bare nogle af dem her, der så bare ligger inde i banken? Nej, det er det nok ikke. For hvis vi så stiller det her spørgsmål, hvor kommer de fra? Hvor kommer de her kreditpenge fra? Jo, de kommer ind i økonomien, når der er nogen, der låner dem. Når jeg går ind i Nordjyske Bank, og beder om et lån på for eksempel 100.000, så gør banken to ting. Det ene, de gør, det er, at de opretter en gæld, eller jeg har en gæld til banken, og det næste, de gør, det er, at banken har en gæld til mig. Jeg har et tilgodehavende og en gæld i banken. Og selvfølgelig sådan, hvis man umiddelbart siger, så tænker man, der er jo ikke sket noget, det er jo bare sådan, det går jo i nul på en eller anden måde, og det gør det på den ene side også. Det er jo ikke, fordi der er nogen, der umiddelbart har tjent nogle penge her. Men ikke desto mindre, så er pengemængden i økonomien vokset med 100.000. Og det er de, fordi præcis de her penge, som står på min konto i banken, de er penge. Dem kan jeg umiddelbart bruge til at betale ting med. De giver mig købekraft.
Så selv hvis jeg begynder at bruge de her penge, det kan være, at jeg køber en bil for 50.000, brugt bil er det nok så, hos en, som er kunde i Sydbank. Og så kan man sige, jamen hvis det så var det eneste, der overhovedet skete i økonomien, så er det rigtigt nok, så nu skylder Nordjyske Bank, så Sydbank 50.000, som de på en eller anden måde ligesom så skal aflevere til Sydbank. Men typisk er det jo sådan, at der sker en masse ting i økonomien hele tiden. Så der fiser hele tiden sådan nogle betalinger frem og tilbage. Så samme dag, som jeg køber den her brugte bil, jamen så kan det være, at der en fra Sydbank, der køber 5 knallerter hos en. Jeg har lidt tænkt eksempel. Lad os nu bare sige det. 5 knallerter hos en i Nordjyske Bank, og så går de to ting ligesom op. Og selv når de ikke går helt op, så kan de to, hvad hedder det, typisk vil det være sådan, at bankerne har jo så også, de har en konto inde i Nationalbanken, hvor de clearer de her udestående med hinanden. Så det er klart, at for at fungere som bank, så skal de selvfølgelig have nogle penge til at lave den her clearing. Men ofte, når den her clearing, hvis den ikke går op, så kan de bare gøre det, at de låner pengene af hinanden. Så siger Nordiske Bank, det kan være, at han købte 3 knallerter, for eksempel. Så kan det være, at ham i Nordiske Bank, han ringer til Sydbank og siger, kan jeg ikke lige låne 20.000 af dig til i morgen? Eller, og så siger ham i Sydbank, medmindre der er finanskrise, så siger han, jo, men det kan du godt. Godt. Så essensen af det her, det er, at banksystemet som helhed kan opretholde en meget stor mængde af de her kreditpenge på baggrund af en meget lille mængde af de andre penge, som enten som er de her kontante penge, eller også er bankernes indestående i Nationalbanken. Og alt det her, hvad kan man sige, det her system er noget, som der er dele af det, som har været der i lang tid, i 100 år, måske endnu længere, altså det her med, at man kan lave kreditpedale. Men der er dog alligevel også noget af det, som sådan for alvor har udviklet sig hen over de sidste 40 år. Så man kan sådan meget groft sige, at det vi har set hen over de sidste 40 år i vores pengesystem, det er simpelthen en privatisering af pengeskabelsen. Altså, at det ikke længere er staten, der laver pengene, det er de private banker, der laver pengene. Det er dem, der skaber flere penge, som kommer ind i økonomien. Så kan man så sige, åh ja, hvad så? Det fungerer vel udmærket, og det er da også skide smart med de der kreditkort. Så er vi fri for at rende rundt med de her penge, som lugter og bliver væk og går i stykker og alt sådan noget der. Så hvad er egentlig problemet? Og der er sådan lidt en tendens til, når vi tænker på penge, så antager vi sådan et sådan individuelt forbrugerperspektiv. Altså, og det er også klart nok, fordi de fleste af os, vores umiddelbart forhold til penge, det kommer jo af, at vi bruger dem, når vi går ned i Netto. Så det er også ligesom ud fra den perspektiv, vi tænker over penge. Og der kan man sige, når jeg står ned i Netto, jamen, så er det vel ligegyldigt, om jeg bruger de her kontanter, eller jeg bruger dem her. Altså, varerne koster det samme, og så der er ikke så meget. Og endelig, hvis det skulle være, så kunne jeg gå ud først og hæve pengene i en kontantautomat, og så kunne jeg bruge dem ind i Netto. Så det kan være, ud fra sådan et individuelt perspektiv, så kan det være lidt svært at se, hvad er egentlig forskellen, hvad er egentlig problemet. Men hvis vi så anlægger sådan lidt mere sådan et makroperspektiv og kigger på økonomien som helhed, så har det kæmpe konsekvenser. Så har det nogle meget store konsekvenser. Og det skaber en masse problemer. Og på et eller andet tidspunkt, man kan sige, at hende her, den gamle dame her, hun er jo sådan, hvad kan man sige, det er jo ikke, fordi hun på den måde anlægger sådan et makroperspektiv, men der er alligevel en eller anden sandhed i det der med, at hun insisterer på, eller hun ligesom antyder, at der er forskel mellem de her to slags penge. Og at måske, at den ene slags penge er lidt bedre end de andre penge. Nå, jeg vil lige give sådan et ris over sådan fem konsekvenser af, det er ikke nødvendigvis fuldstændig udtømmende, men fem problemer, som vi kan sige, der er i den her privatisering af pengeskabelsen. Det første, det er, at pengemængden i samfundet, det bliver bestemt af efterspørgselen efter penge. Altså det vil sige, når vi har den her elastiske pengemængde, som hele tiden kan udvide sig og trække sig sammen, måden den trækker sig sammen på, det er, når vi betaler tilbage på vores gæld. Når vi bruger indestående i banken til at betale af på vores gæld, så forsvinder pengene igen. Så det vil sige, at vi har sådan en pengemængde, der i princippet ligesom kan udvide sig og trække sig sammen hele tiden. Og det gør den ligesom, hvad kan man sige,
pengemængden, på den måde kommer pengemængden til at følge konjunkturerne. Det vil sige, når det går op, når arbejdsløsheden er lav, og der er masser af aktivitet, og boligpriserne stiger, og aktiepriserne stiger, og udsigterne er gode, så åbner bankerne for sluserne og siger, vil I ikke låne nogle penge, og lån endelig, og det gør så låner vi nogle penge, og så køber vi måske hus, og så stiger priserne endnu mere, så får vi endnu mere friværdi, så kan vi låne endnu flere penge, og så kører den ligesom indtil, at den så ikke kører længere, indtil at kurven ligesom knækker folk, alligevel for, eller der er nogen i økonomien, der så har lånt for meget og ikke kan betale tilbage, og så begynder det at gå den modsatte vej, og så reagerer bankerne modsat, så siger de, nu går det dårligt, nu vil vi ikke låne flere penge ud, og dem vi har lånt ud, dem vil vi faktisk gerne have tilbage. Så det vi får, det er sådan en, det man på engelsk kalder sådan en boom-bust-økonomi, hvor det går op, og så går det ned, og så går det op, og så går det ned, således at, og det som bankerne gør, det som den her pengeskabelse gør, det er, at den ligesom forstærker de bevægelser, der allerede er i økonomien, ligesom gør dem værre, ikke? Og hvis man kigger på pengemængden, så vil man kunne se, at mellem 2003 og 2007, altså op til finanskrisen, der skete der simpelthen en fordobling af pengemængden i Danmark. Der kom simpelthen dobbelt så mange penge ind i økonomien. Og det siger sig selv, at det skal selvfølgelig give ustabilitet. Så vi får den her meget ustabile økonomi, der enten er på vej op eller på vej ned. Et andet ting, det er jo, at da jeg gik ind og fik de her penge, så opstod der jo samtidig en gæld. Og det er præcis også det et andet problem, det er, at pengene kan kun komme ind i økonomien samtidig med, at der skabes gæld. Det vil sige, at hver gang der kommer flere penge, så kommer der også mere gæld. Og problemet ved det er, at gælden har en tendens til at vokse hurtigere end pengemængden. Så der kommer mere og mere gæld, og det hænger sammen med, at renten på gælden er typisk højere end renten på mit indestående i banken. Altså mit indestående i banken, der får jeg under 1% måske, ikke? Og mens min gæld, afhængig af hvad det er for en type af lån, så kan det jo være alt fra 3% til 7% til 15% eller hvad ved jeg. Så vi har sådan en, og hvis man så ligesom betragter økonomien som helhed, så er der en tendens til, at der ligesom, at den her gæld, den stiger simpelthen mere end pengemængden. Og det vil sige, at der kommer ligesom til at mangle, der er simpelthen strukturelt for få penge, der er ikke penge nok til at betale den her gæld tilbage. Så vi får den her gældsøkonomi, som vi har. Det kan I jo også se. Altså, og det er jo både privatpersoner, men det er jo også efterhånden nationalstater, der er jo forgældet op til begge og op over begge ører. Samtidig med, at vi selvfølgelig også har nogen i den anden ende, der simpelthen bare håber til godehavene op. Og der sker nemlig også sådan en, på den måde kan man også sige, at der sker sådan en omfordeling fra det, man kunne kalde den produktive økonomi, til den finansielle økonomi. Et andet problem, det handler om det her med de her penge, når de kommer ind i økonomien, hvor er det så egentlig, de kommer hen? Og den her allokering af penge, den afgøres jo af bankernes udlånspolitik. Altså, fordi hvis pengene kommer ind i økonomien som ved hjælp af gældsætning, så bliver det jo afgørende, hvad er det så bankerne vil låne penge til? Og det som banker, særligt i sådan nedgangstider eller krisetider, så det som bankerne allerhelst vil låne penge til, det er værdier, der allerede er skabt. Det de allerhelst vil låne penge til, det er huse. For de står der, og de er allerede produceret. De vil også gerne låne penge til aktier og værdipapirer, for det er også på en eller anden måde nogle værdier, der på en eller anden måde er der i forvejen. Det de mindre gerne vil låne penge til, det kan være... nye investeringer, nogen der vil bygge en ny fabrik eller et eller andet, fordi det er mere usikkert. Der er ikke noget i forvejen, så det er de mere tilbageholdt med. Så vi har også sådan og effekterne af det her, det er for det første det her med, igen, at pengene søger over der, hvor værdierne er allerede. Så, og det betyder, at de søger faktisk over på de her finansielle markeder, eller boligmarkeder, eller de finansielle markeder, og søger på en eller anden måde væk fra den produktive økonomi. Og det betyder også, at når de her penge kommer ind i økonomien, så har de også en tendens til at skabe de her bobler, hvad enten det så er boligbobler eller aktiebobler, som vi ser i øjeblikket. Det er simpelthen fordi, at bankerne helst vil låne penge til, så de ryger derover. Så en fjerde ting, det er nu at vi fik sådan en ustabil økonomi, men vi får også meget ustabil penge. Vi får også meget usikkert banksystem.
Vi tager jo sådan set for givet, altså når vi sætter penge i banken, altså når vi sætter, hvis jeg nu gik ned for eksempel og sat de her 500 kroner, sat dem ind i banken, ikke? Det var ikke dem. Jeg ved ikke. Nu er de blevet væk. Det er ærligt, Simon. Nå, jeg har lånt dem af Simon. Så. Hvis jeg nu satte dem ind i banken, så ville jeg jo forvente, eller så ville de jo bare blive konteret som, at okay, så blev der sat 500 kroner ind, så stod der nu 500 kroner på min konto. Så vi tager ligesom for givet, at kontanter og så de her kredit, de er det samme værd. Det er det, der hedder par, at de er det samme værd. Og det tager vi ligesom for givet, fordi det er vi vant til. Og det er der selvfølgelig også god grund til, for så vidt som, at der er en masse, vi har sat en masse ting, eller der er en masse ting, der gør, at det kan vi på mange måder tage for givet. Og det vigtigste er selvfølgelig den her indskydergaranti, som vi har på indestående op til 750.000. Altså at selv hvis vi ved, at hvis banken går ned, altså hvis der er alt for mange af dem, der har gæld i banken, der ikke kan betale den, og banken går ned, så får man alligevel dækket sit indskud op til de her 750. Så derfor tager vi ligesom for givet, at de er lige meget værd. Og det er de også, indtil de ikke er det længere. Det er lidt ligesom med guldstandard. Der er guldstandard, indtil der ikke er guldstandard længere. Og det samme med det her. Og det er selvfølgelig ikke noget, vi har set i Danmark endnu. Men for mig at se, det kan sagtens ligge indenfor. Altså, det er ikke umuligt, at det kunne ske. At vi kunne få en situation, hvor at kontanterne og pengene i banken, de lige pludselig ikke var det samme værd. Og når det sker, når man mister den her tillid til de her penge i banken, jamen så kan der ske det der, som hedder et løb på banken. Ikke? At alle folk løber over i banken for at have deres kontanter ud, fordi nu er de lige pludselig ikke lige så meget værd som kreditpenge. Og det er, hvad skal man sige, den her usikkerhed, den er, det var, det skete jo under finanskrisen, og det skete blandt andet i Kypern sidste år, hvor der var det, der hedder et bail-in, hvor at indskudernes penge ligesom blev slugt af bankerne. Godt. Den sidste konsekvens af det her, jeg har været lidt inde på det nu, men det er simpelthen, at alt det her, den her privatisering af pengeskabelsen, det er også en afpolitisering af pengeskabelsen. Altså, det er som om, at Nationalbanken og staten, de ser det, deres rolle, deres pengepolitiske rolle, den er på mange måder ekstremt konservativ i den forstand, at de ser det bare som deres rolle at bevare og garantere og stabilisere det eksisterende system. Altså det kan I se for eksempel med diskussionen, vi har nu, eller diskussionen, som vi ikke har nu, om den her bankunion. Jamen det handler simpelthen bare om, at vi skal for enhver pris bevare det system, som vi har. Der er ikke nogen sådan offensiv pengepolitik. Der er ikke noget med, at man vil forandre noget. Man vil bare ligesom bevare det, der er. Og det er sådan egentlig meget betegnende for sådan, som pengepolitikken har udviklet sig de sidste 3-4 årtier, at Nationalbankens rolle, ser det bare som sin rolle sådan set at facilitere den her pengeskabelse. Det man ikke gør, det man ikke vil gøre, man vil ikke begrænse den her pengemængde, eller Nationalbanken ser det ikke som sin rolle at begrænse pengeskabelsen, og den ser det slet ikke som sin rolle at styre, hvad skal man sige, kreditgivningen, altså sådan ligesom styre, når ja, men hvor er det så, de der penge, der bliver lånt ud, hvor er det så, de ligesom ryger hen i økonomien. Så man har med den her privatisering har man på rigtig mange måder ligesom spillet sig en masse politiske muligheder af hænde, hvilket jeg synes er enormt trist. Godt. Jeg går til mig at slutte med at rejse et spørgsmål, som jeg har tænkt en del over, og jeg har ikke noget sådan endegyldigt svar på det, men jeg vil gerne ligesom kaste nogle bud ud som til diskussion eller refleksion. Spørgsmålet er simpelthen bare, hvordan kan det være, at det her spørgsmål om pengeskabelse, hvordan kan det være, at det ikke er en del af vores sådan mainstream politiske debat i dag? Det undrer sig over. Jeg vil prøve at komme med nogle bud på det. Det første har Jesper allerede været sådan set lidt inde på, at politik i dag ligger jo meget i forlængelse af sådan mainstream økonomi. Og der kan man sige, for så vidt som det her pengeskabelses problem eller penge, det ligesom har været udblændet i den økonomiske udstrækning i den økonomiske videnskab i sidste siden, ja det ved jeg ikke, 2. verdenskrig eller måske endda før, så kan man sige, så er det heller ikke så mærkeligt, at det så heller ikke er ligesom inde i politikken. Så det er det ene. Det andet, kunne man sige, det er, at det måske, altså de sådan skadevirkningerne af det her system, de er måske først blevet sådan rigtig synlige med finanskrisen.
Så selvom det har været noget, der ligesom bygget sig op længe, og sådan noget, så er det måske først med finanskrisen, vi sådan ligesom for alvor har set, nå for søren, det var vel nok noget lort det der, eller der var nogle problemer i det. Så er der en tredje ting, og det er, jeg tror nogle gange, at man kan forlades, man kan nogle gange tro, at politikere har mere magt, end de har. Jeg tror, politikere, når det handler om at træffe beslutninger, der ligger inden for sådan en etableret dagsorden og en etableret horisont, så har de relativt meget magt. Så kan de godt træffe beslutninger. Men når det kommer til at flytte en dagsorden, når det kommer til at sætte noget på dagsordenen, som ikke tidligere var på dagsordenen, og som måske ovenikøbet ikke knytter direkte an til det, der lige er i dagspressen, så tror jeg faktisk, at mange politikere har overraskende lidt magt. Og der kan man selvfølgelig sige, at den her type af magt, det er ikke bare en magt, man har, men det er i vid udstrækning en magt, man tager. Altså simpelthen tage sig magten til at flytte en dagsorden. Og der synes jeg desværre, der har vi meget få danske politikere, der ligesom har det, der skal til for at gøre det. Jeg fandt sådan et citat, eller jeg stødte på sådan et citat af Gandhi. Han sagde sådan noget, first they ignore you, then they laugh, then they fight, and then you win. Som handler om det her med, hvad er det, der sker, når man ligesom præsenterer nogle nye idéer. Og så tænker jeg, okay, hvem kunne man lade sig inspirere af i dansk politik, der ligesom kan det her, eller har gjort det her? Og mit bud, det er Mogens Glistrup. Han har gjort det der. Præcis det der. Og han har netop altså, blevet ignoreret, blevet latterliggjort, og i den grad jo også blevet bekæmpet. Men man kan sige, at han har jo også vundet. Det kan godt være, at han ikke personligt vandt, men mange af hans idéer, de har jo vundet. De er blevet delt af den politiske mainstream. Og det er lidt, jeg tænker, det er sådan noget, vi ligesom skal have fat i. Altså, nogen, der ligesom tør at gøre det der og flytte dagsordenen på den der måde. Og der tænker jeg, at vi skal, måske kan man tænke det sådan her, at, hvad hedder det, måske skal vi ikke nødvendigvis tænke politikeren som vores modstandere, eller sådan, men jeg tror, at vi i højere grad skal tænke, at vi skal hjælpe dem. Altså, at vi skal på en eller anden måde hjælpe dem til at gøre det nemmere at sætte det her på dagsordenen. Gør det nemmere, altså, og gøre det sværere at blive latterliggjort, fordi man lige pludselig begynder at snakke om pengeskabelse. Og sådan noget. Det tænker jeg, det er vores rolle. Nå, sidste punkt, det var noget med konspirationsteorier. Det når vi desværre ikke, så jeg springer lige til allersidste punkt, hvor jeg vil kaste sådan tre scenarier ud for en pengereform. Den gode, den onde og den grusomme, det er sådan lidt papav her sidst. Det gode scenarie, det er, at inden for de næste par år, der sker der sådan en dels sådan folkelig mobilisering omkring det her pengespørgsmål og pengereform i Danmark og internationalt. Og samtidig så sker der også, det jeg lige har talt om, at det på en eller anden måde ligesom bliver absorberet af de etablerede partier, at det er noget, man begynder at tage op, og måske kunne man forestille sig, at der kunne ske nogle sådan nogle nye alliancer i politik, som kunne måske gå på tværs af den der evindelige rød-blå skælden. Og så kunne man forestille sig, at man ligesom lavede sådan en reform, at det kunne lykkes. Det vil være den gode, det er jo det fede, det er jo det, vi gerne vil, ikke? Den onde, det er den her. Det er, at der kommer en ny stor krise lige om lidt. Dollaren crasher enten, fordi det bliver hyperinflation, eller der bliver deflation, eller et eller andet, og banksystemet crasher. Og i det her virvare eller kaos, så indfører man så fuld reserve, som får løst de her problemer. Og så er det den grusomme. Den grusomme, det er det samme som før. Der sker en stor krise, en ny stor krise. Dollaren crasher, banksystemet krakker, det hele. Men der kommer ingen reform. Det kører bare videre. Og så er vi på røven. Nå, det tror jeg ikke. Jeg tror, der er 20% sandsynlig for den sidste. 50 for to, 45 for toeren og 25 for etteren. Jeg kan ikke engang huske, om det gjorde. Nå, godt. Tak skal jeg. Det var så Ole Bjerg. Jeg har selv været til en del af Gode Penges foredrag, og det er skønt at se folk, som kæmper for det her. For de sidste par år har jeg kigget længe efter sådanne mennesker, og har kun været bekendt med Schiller-instituttet, som aktivt kæmper for det her i Danmark.
Det er dejligt, at endnu en spiller nu har meldt sig på banen. Det betyder ikke, at du og jeg bare kan læne os tilbage og gøre ingenting. Men der er i hvert fald mindst to steder, hvor man nu kan melde sig ind i kampen. Der er rigtig mange ting, vi skal til at snakke meget mere om. Det her er en af dem. Vi skal sørge for, at folk forstår, hvad det hele handler om. Vi skal holde op med at sige, vi kan jo alligevel ikke ændre på det, så hvorfor forsøge? Jeg har hørt den sætning så mange gange, og jeg får det helt dårligt over den inaktivitet og ansvarsfraskrivelse, for det er lige præcis sådan, vi taber. Vi skal stå sammen. Vi bliver nødt til at rejse os fra askerne af dette sygelige system, før det er for sent. Bare fordi nogen har gjort os til moderne slaver, uden vi var klar over det, skal vi ikke bare acceptere og adoptere denne form for slavementalitet. Folket har magten. Vi er mange, og de er få. Derfor forsøger eliten og systemet os at holde os nede. Men vi bliver nødt til at se igennem deres løgne og sociologiske programmering. Vi bliver nødt til at turde bevæge os derhen, hvor det kan gøre ondt, og vi må være villige til at miste. Det her, det var alt, hvad jeg havde for den her gang. Jeg ønsker dig alt godt, og håber, du stadig vil have lyst til at følge med her på kanalen. Vi ses!